irriterende. Sådan. Du stadig har de gamle briller på, fordi sådan der, altså sådan er jeg ikke længere. Der er, jeg bare ikke kan ændre frustrerende og mange gange igen. Rilleagtigt, det du siger nu. Altså, at en konflikt, kan man også kalde det, har en rolle. Nu sætter vi lige den her på pause. Funker det her? Det tror jeg ikke. Okay, I er på en plante. Hvis jeg gør sådan her, så vipper I, fordi I står bag et blad. Wow. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog, og hjertelig velkommen tilbage til mit liv. Hej, hej. Jeg sidder lige nu og drikker en kop kaffe. Klokken den er faktisk 10:12, men jeg har været ude i det gamle hus i dag og lukket en rengøringsdame-kvinde ind, som lige skulle gøre det sidste rent. Det har jeg simpelthen ikke lige haft overskud til, og jeg har faktisk brugt Happy Helper. Det er ikke sådan noget spons eller noget, det er bare sådan, fordi jeg har hørt, at det var godt, og hun var mega sød, så det var skide fint. Så hun er derude lige nu og gør rent. Jeg tænker bare lige kort at sætte jer ind i mit liv og min situation lige nu. Jeg er jo flyttet til Nørrebro. Den her fine lejlighed, som allerede ligner mere et hjem end det andet gjorde, jeg elsker den. Jeg elsker mit nye hjem. Siden jeg nærmest har snakket, har jeg fået en kæreste. Ej, det har jeg sagt. Det har jeg i hvert fald skrevet på Instagram. Vi har 4 måneders dag om 3 dage. Og jeg har været syg de sidste 5 dage. Samtidig med, at jeg har været pisse fucking deprimeret. Det har jeg delt lidt ud af på Instagram og sådan noget, fordi jeg sådan har besluttet mig for, at det vil jeg gerne begynde at gøre. Og jeg sidder faktisk lige nu og sådan overvejer, om jeg skal filme sådan en apartment-tour og få det gjort, fordi folk efterspørger det mere, end de efterspørger noget andet. Wow, den der plante skal skiftes ud. Se, hvor tør den er. Det er ikke så godt. Men jeg sidder i hvert fald lige og drikker en kop kaffe lige nu. Og svarer på nogle mails og sådan noget. Jeg skal faktisk have en ny bil. På det, så det er noget, jeg har besluttet mig for at gøre. Inddrage jer mere i, hvad der sker i fremtiden. Og sige lige nøjagtigt til Edgen af, hvad jeg kan. Normalt ville jeg ikke sige, at jeg skulle have en bil, før dagen jeg fik den. Men det skal jeg. Og det glæder jeg mig mega meget til. Det er jeg i kommunikation med lige nu. Og skal jeg med min lille lyserøde Ford. I dag er det mandag. De sidste 5 dage, som sagt, indtil i går, har jeg lagt ned. Ikke lavet noget andet end at snakke i telefon med mennesker, som elsker mig. Og som er der for mig. Og det har bare været skønt, sådan i den form, at man ikke finder ud af, hvem der er. Og også kan holde ud og høre på, at jeg har det helt videre til 10. gang på en dag. Nu kommer der lige en lille motorcykel. Har jeg også bare et bedre humør? Og det kan I også se på mit tøj. Jeg er jo meget sådan en, der klæder mig efter mit humør. Det ved jeg ikke, om jeg nogensinde har sagt til jer før. Det er sådan underbevidst. Jeg gør det ikke med vilje, men det sker bare. Og i dag, der har jeg den her meget lange African looking kjole på, og de her sokker, som er røde. Vi har faktisk fået Carla. Jeg skal være sammen med Laura i dag. Laura Kyle, som nogle af jer sikkert kender, eller det gør I nok. Eller sådan, det tænker jeg, man gør. Hun er så skøn og sød og ny veninde, jeg har fået mig. Hun er simpelthen så sød. Altså sådan, og virkelig, virkelig god. Sådan løseren, og ikke kun trøsteren, men også løseren. Og sådan, det er faktisk første gang, det kan jeg jo godt være ærlig at sige. Første gang, at jeg sådan i lang tid har en veninde, som jeg sådan tager mig selv i at ringe til, når jeg er ked af det. Det er ikke fordi, at jeg ikke tør gøre det ved mine andre veninder, eller dem jeg nu har. Men jeg tror bare, jeg er vant til at klare det selv ind i mit hoved, og det har også været rigtig forløsende at have sådan en. Ikke fordi, at mine andre venner ikke er gode nok til det, fordi jeg kan bruge dem til det. Vi har bare sådan en kemi i forhold til det, og det synes jeg er mega sejt. That's update. Det bliver sgu en hapser i dag. Og ja, jeg er typen, der tager smør under mit løb på sig, fordi det er latterligt froderen. Det minder mig om dengang, jeg gik i børnehave. Nu skal jeg hente Laura. Jeg håber lidt, at jeg kan oversætte hende til at tage med IKEA, fordi jeg skal lige have noget IKEA. Der sker det, at mig og Laura, vi har gjort alle mulige ting i dag, som jeg jo sagde, vi skulle. Og jeg har bare været sådan, hallo, jeg er fucking ked af det, fordi at jeg har glemt mit kamera. Og jeg vil gerne vlogge i dag. Og så var det bare sådan, åh ja. Og så fandt Laura det lige i min taske. Altså, fucking irriterende. Vi har været i IKEA. Virkelig ordnet mange ting, så det er fucking irriterende. Ja, det har vi faktisk virkelig. Du skulle have set mit hus inden. Og Laura har været manden i forholdet, fordi hun skulle... vi skulle bære en kommode, og det var noget af det hårdeste i mit liv og brød. Og jeg var sådan helt æd. Okay, jeg kan ikke finde ud af det her kryds. Hvorfor? Fordi der er ikke nogen grøn. Altså, hvis de begynder at køre dem der, så skider jeg i bukserne. Det gør de ikke. Hvad kan nu? Fordi er der ikke tosporet sådan stille og roligt? Altså, så kommer Ferdinand der og skal over. Jeg løb nu med dig. Men mig og Laura, vi skal sove sammen i dag. Yeah! Vi er sygt glade for det. Jeg kan huske, at jeg var lille, og jeg tænkte sådan over, at min mor ikke sov med sine veninder. Nej, men nej. Sådan, det der med, at mor var sådan, ja, men det er sådan noget, man gør, når man er lille. Ja, men det er faktisk sjældent, at jeg sover sammen med veninder. Det er det også sådan, med mig. Jeg sover bare med ens kæreste. Det er det. Og vi har begge to mega optog over det. Yay! Og vi har købt nyt sengetøj. Ja, ja, ej, gud, det havde jeg fucking glemt. Yes! Altså, Laura er den vildeste handyman, jeg er i en kvindekrop med fædre. Ej, okay. Ej, det mener jeg. Jeg tog bare mig selv, at jeg blev sådan,
okay, jeg kan ikke bære den. Hun var sådan, rolig nu, jeg har det hele. Det er bare stødt, og jeg var sådan, og min ben syrede bare. Jeg prøvede virkelig at være god, faktisk. Jeg kan bare godt lide, når folk er ærlige. Altså sådan, når man løfter sådan en ting. Altså sådan overspiller. Ja, når det er irriterende, hvis man er sådan, ja, jeg har den, og så man sådan et... Nej, det har du ikke, fordi jeg vil ødelægge min ryg. Jeg bærer alt. Ja. Så heller bare sige det. Hvad er din yngre livret egentlig? Jeg har 3. Ej, må jeg godt gætte? Ja. Ej, jeg siger 4, fordi hvis du gætter en af dem, og det er en af dem, så det er okay, så bare 4. Men jeg kan ikke finde ud af, om du sådan er dansk ret. Ej, fuck, så har jeg 5. Stegt flæsk med basilisauce. Ja. Boller kaj. Nej. Og når jeg siger det, så er du bare sådan der, Norge. Yeah. Kan jeg sige det? Happy meal med iceberg og... Vissalat og mayo. Ja. Nej. Okay, stegt flæsk med basilisauce, ikke? Mm-hmm. Sushi. Risotto. Åh, oh, kan vi ikke få det til aften? Jo. Altså, Volt har en bold. Men det er sådan der, vi har den der risotto, ja, den har vi jo fået sammen. Ja, ja, det er rigtigt, det har det, vi det, der. Siger, du vil, når jeg siger det, så vil du bare være sådan, åh, det er rigtigt. Noget thai-mad, det kan vi godt lide. Sådan noget stærkt noget, ikke? Er det rigtigt? Hedder sådan noget, det? Sådan noget lidt wok, halløj. Ej, jeg kan slet ikke komme på den sidste nu. Suppe! Hakket kød. Suppe! Tak, det var den 5. Ja. Og så er det næsten alt suppe, bortset fra sådan noget kajesuppe. Jeg sidder jo lidt i sådan en ellebille, fordi at jeg jo vil slå begge mine kanaler sammen. Så at alt er på main channel. Ja. Og det er jo lidt specielt. Og der føler jeg også bare et pres for, at vloggen virkelig skal kunne noget. Men dine følger jo netop vant til, at det ikke er så finpudset, og det sådan er meget ærligt. Det er bare det der med at kaste sig ud i det, synes jeg er nøjeren. Ja, det kan jeg godt forstå. Tjek mit hår, når jeg sidder her. Oh! Fordi det sådan blæser. Du kunne være med i... Nu skal jeg lige... Jeg synger lige en sang, der passer dig til. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy. Så kommer han der. Og han tager chiller ned. Helt sygt. Nu laver vi lige en... Vi beder til englen om, at der er en parkeringsplads. Nå, det er det, vi laver. Ja. Foran, hvor vores vi bor. Na na na. Åh, det er der. Det er den tætteste plads. Ja. Det var kun fordi, vi sang tak, Hella Juf. Ja, det er ikke løgn. Der er et yndigt land. Hvad er det her? Det ved jeg ikke. Det er et brød. Nå, vi har bestilt Volt. Hallo, hvad er det her? Det ligner jo sådan en rigtig æske, eller sådan en rigtig... Au, for helvede! Ja, det er lidt varmt. Undskyld. Dessert! Jamen, jeg skifter sengetøj til mit nye peachfarvede sengetøj. Blå vinter. Ja, ja. Fedt. Ja, det er faktisk vildt pænt. Og de er også nye. Ej, de er faktisk vildt pæne. De er virkelig flotte. Altså, de er sådan rare rør ved. Ja, det er, de er sådan lidt marokko-agtige. Ja, de er også sådan lidt mushy. Okay. Så det bliver sådan lidt kaffekaramel. Ej, det har jeg det bare så lækkert med, at jeg skal sove i. Det er godt. Og kigge på min lama. Ej, den er sød, den har jeg ikke set. Det er da så fucking nuttet. Oh. Ask yourself if what you're doing today is getting you closer to where you want to be tomorrow. Den er rigtig god. Det her det er life-changing for mig, hvordan den her den er. Det er en lynlås. Ej, det er så fedt. Ej, det elsker jeg, når det er. Det er også bare dejligt at ligge i sådan en nyret seng. Ja, det er faktisk virkelig. Jeg har også næsten lige fået en ny seng, faktisk. Mm-hmm. Du er nummer 2 ud over mig, der sover. Altså sådan, jeg er jo mega hostet over ham. Jeg føler mig meget beæret. Tak. Så skat, nu tager jeg lige det, du ligger på. Nå, undskyld. Har det 2 farver? Åh, det havde jeg ikke set. Det er løgn. Ej, hvor er det pænt. Fucking sejt. Ej, hvor er det pænt. Det er jo mega fedt. Det var jo sådan et, du kiggede efter ja, til at starte. Ja, ej, det er så fedt. Ej, så havde du lige 2 i en, hva'? Ja, ja. Ej, jeg skal have pakkeløsninger. Ej, se, det er sådan rigtig sådan coffee in the middle billede her. Kan du se det for dig? Ja, jeg kan godt se det for dig. Du har også fået en ny bark. Ej, ja, ja. Ej, det er så godt. Ja, der er lige trusser på. Det bliver så godt. Men det er sådan en, man kan ligge i sengen. Ja. Så man kan få morgenmad i sengen eller arbejde i sengen. Jeg har lavet noget i dag for første gang i 5 dage. Mm. Man ja, føler, ja. Man får liggesov. Ja. Det følte jeg seriøst. Ja. Nu er der nyt sengetøj på en ny uge. Sådan, det er sådan, det er ret godt til mig. Nå, men jeg ligger bare her, og så klarer Christine bare alt. Jeg kunne ikke have klaret den her dag uden dig, faktisk. Ej, det kunne jeg ikke. Nå. Ej, prøv lige at se, prøv lige at tjekke, hvor beskidt mine sokker er. Hvad? Det var fordi, jeg gik ud med skrald uden sko på. Ja, mine flamingosokker også. Okay, jeg kan ikke sprede benene mere. Ej, jo, jeg hader, når jeg ikke kan sprede benene mere. Ej, jeg vil bare gerne ligge her og se Netflix med dig. Ja, det skal vi. Ej, den er god, den her pude. Jeg har faktisk lige givet Mads i den ene, fordi jeg ikke var så vild med den. Mikkel bliver lidt sur, for han elsker den. Ej, det er sådan en rigtig mushy pude. Ja, det er det. Jeg er mere til bløde puder, faktisk. Hvad med den her? Den skal også skiftes. Er du typen, der heller ikke kan klare, hvis du har lynlåsen i hovedet med din dyne? Ej, jeg elsker bare at have lynlås i hovedet. Ej, det er simpelthen så godt. Med den der bakke.
Hvad minder det om? Fordi så sidder... Nå, det minder mig om den der film, der hedder Den Eneste Ene. Hvor hovedpersonen, hun er gravid, og hun har sådan frøderen på. Mm. Og så hun og spiser burger og slik og cola. Jo, det synes jeg. Og så sidder hun sådan med dynen, og så har hun nemlig sådan alt sådan lige her. Det sådan en har jeg nu. Det er sådan her, det ser ud, og jeg synes, det er så mega hyggeligt. Det er så altså utroligt, hvad så lidt kan gøre, at der er sådan nyt på sengen. Så hygger vi. Ikke? Jo! Det er så fucking jeg hyggeligt. Jeg har fået let shorts på. Ja? Åh, oh, fuck, man. Trick it. Ej, nå for sjov. Nu skal vi se ting på computeren. Nej, det er så dejligt, det her. Ej, det er sådan... Man bliver så glad, ikke? Det er så karamel. Jeg føler mig som en karamel. Vi skal børste tænder nu. Ikke? Jo! Jeg tisser lige. Marvis. Det ser meget fancy ud, hva'? Ej, har du aldrig prøvet Marvis? Nej, den er vildt pæn. Ej, det er sådan en, der koster alt det, man ikke vil give for en tandpasta, men man gør det alligevel, fordi man synes, den er lidt lækker. Puh! Jeg havde sådan en tendens til, da jeg var lille, at jeg fik helt vildt meget kvalme af sådan at børste tænder, fordi jeg kunne ikke sådan fordrage smagen. Nogle gange. Jeg har også godt lide. Palm trees! Washing my face. Oh, wow, der var det. Ja, det er fordi, jeg drypper, når jeg tisser. Jeg bruger den her kale et eller andet. Time for bed. Night routine. Fuck, mit hoved er så stort. Det blev jeg mobbet med hele min folkeskolegang. Så er der bare et stort hoved, stor hjerne. Det sagde min mor også. Night time with Chris and Laura. Godt fokus og så videre. Take two. Night time with Chris and Laura. Ja, vi skal sove nu, klokken er mange, og vi skal op i morgen, sådan, det er fordi, jeg vil gerne op og sådan hygge. Ej, vi har haft en god dag, det er ja, sådan, det var mega hyggeligt. For. Ej, det er jeg så glad for. Mig og Laura, vi havde en dag i sidste uge, hvor hun var her, hvor jeg sådan var syg, hvor at seriøst, vi snakkede fra klokken, hvornår, hvad var klokken, da vi startede med at snakke, klokken var to eller sådan noget, og næste gang, vi kiggede på uret, var klokken 7:30. Nå, ej, det er ja. Det vildeste, jeg har prøvet. Ej, det var så sindssygt. Det var så vildt. Tusind tak, fordi I så med, jeg er ved, wow, en bums. Jeg er ved sådan at få en indbygget bums her. Åh oh, nej, det gør så ondt. Vi skal sidde op i morgen, det bliver fedt. Yes, juhu, vi vlogger. Hej, hej, kys, godnat. Vi vlogger det i morgen? Ja. Nå, nu. Godnat. Godnat.